aftale om synger. Så syng for mig. Men jeg skal lige have tykket ud. Ja, det er ret vigtigt. Skal du have noget at drikke, Momse? Jamen, jeg kan få noget her. Jamen, du har ikke noget i dit glas, det derfor så vil jeg lige hente noget koldt vand til dig. Ja, jeg kan få Saftevand. rød Saftevand, ja. Det finder vi. Kigger på. Dig? Nej. Sgu ikke noget særligt at kigge på. Jo. Så skal jeg synge min sang. Du kender den godt. Ja. Men jeg kan altid høre den igen. Ja. Nu flytter vi lige den lidt, så du kan komme Jeg til synger det. ikke så tit mere. Nej. Men der kommer nogle indimellem. Også børn, der gerne vil høre den, når de har hørt den. Jeg stod og sang for 25 mennesker. Jeg fik helt sjov. De havde kaldt sig sammen deroppe. Okay. De er med for mad. Ja, i spisesalen. Og så kom de 25 mennesker, og jeg klogede jo. Jeg var ikke bare for at synge. Men du gjorde det. Ja, det gjorde jeg. Og hver gang der kommer en af dem, og vil have det, så får de også lov til det. Ja. Men nu kan de jo snart alle sammen. Det er jo det. Så det er godt nok. De giver de jo videre. Ja, selvfølgelig. Hvad er det, hun laver der? Hun venter på, at du synger. Og så skal jeg synge. En aftenstund, da jeg så ene vandrer, og jeg går og tykker på en pergamut, det er en flerkammer. Allerbedst, som jeg går i mine tanker, kom jeg til at slå en lille put. En betjent mig i nakken tager, de på gaden har været en gris. Og jeg svarede ganske stille og behager. Jeg kom bare til at slå en lille fis. Næste dag, da jeg i retten skulle møde, og den strenge dommer sagde på sit vis, 16 kroner skal de have bøde, for på gaden de har været en gris. Assessoren, han sagde, hvis det skulle ske en anden gang på ny, ja, så må de lade den gå på hosesokker, så den bare kommer til at sige Den er altid god, Momse. Den har man gået på krykker her. Ja.